Hej, jeg hedder Tommy Skovho og er daglig leder hernede i bygning 5. Her i bygning 5 har vi rigtig mange forskellige muligheder. Øverst oppe har vi en café, som man kan benytte til forskellige ting. Det er muligt at holde møder derop. Det er også muligt at lave arrangementer, hvor man har brug for at lave mad til det. Nedenunder har vi atelier, hvor man kan svine og male og gøre hvad man vil. Jeg hedder Navid, og jeg er bruger af atelieret her i bygning 5. Nogle af de ting, man kan lave her, det er, at man kan lære at lave tryk på forskellige former for materialer. Man kan lære at tegne, man kan lære at klippe klister. Der er ikke en begrænsning rigtig for, hvad man sådan kan lave. Hvis jeg har brug for at få lidt ro på, eller faktisk bare være kreativ, så ved jeg, at man er altid velkommen. Det handler bare om at have en interesse og måske en god idé til det, man gerne vil. Så bliver man inspireret af hinanden, og det synes jeg er enormt fedt, og man kan lære meget af hinanden også. Så for mig der er det et sted, jeg sådan vender tilbage til, i hvert fald ugentligt eller jævnligt. Inde ved siden af der har vi vores makerspace med lasercutter, 3D-printer, forskellige værksteder, mulighed for at benytte den store Adobe-pakke. I'm Jasmine. And I'm Alex. And we are users of the makerspace. By getting access in the makerspace, you can use different working stations. And we have the laser cut. We have the wood workshop where you can use different tools and craft. We have the soldering station, and we have the vinyl cutter, where you can cut some stickers or some stamps for t-shirts. We also have the heat press, where you can print the t-shirts. And we have a second floor, you can make your 3D models for the 3D printers, or you can make the sketches in Illustrator for the laser cut. Of course, we have a 3D printer room. What's really, really cool about the space is that pretty much like any idea you have, you can come and sort of try to make it happen. You'll also most likely always find someone here that can help you or give you some good ideas. So you can come here in the makerspace, and even if you don't have any idea of how to use the machines, you can go through some courses with me, and I can teach you the basics about the laser cut or the 3D printers, for instance. The fact that it's free and open and it's like very community-based, I think is super awesome. Yeah, exactly. Yeah, you can get to know people, you meet new people, you can create a network. It's very nice. You exchange knowledge and skills. Yeah. Så har vi nedenunder et mødelokale, hvor vi også har en masse printermuligheder, for eksempel storformatsprint. Inden ved siden af der har vi et fotorum, hvor det er muligt at benytte vores lys. Vi har godt fotolys, og vi har forskellige farvede baggrunde til, når man fotograferer. Jeg hedder Louise Mathisen. Jeg er 30 år gammel og er amatørfotograf. Jeg fotograferer primært hunde og en gang imellem mennesker, men det er mest hunde, jeg gør i. Bygning 5 har haft en rigtig stor betydning for mit arbejde som amatørfotograf. Det betyder, at jeg ikke skal ud og finde en lokation. Jeg kan bruge et studie, hvor der er en clean baggrund, der er lys og alt udstyr, jeg skal bruge. Jeg skal bare medbringe min kamera og selv sætte det op. Og det betyder, at jeg ikke selv skal ud og investere i en masse ting, fordi jeg har det her, jeg kan bruge det, og det er frit tilgængeligt for mig. Overfor har vi kreative hænder, som har de helt fede symaskiner. De har en overlocker, ved jeg hvad er. Så har de også en rigtig stor fed symaskine til at quilte med.
herinde, hvor vi sidder nu, er vores kontor, hvor det også er muligt at få en projektplads, hvis man har noget, man er i gang med, hvor man så kan få noget sparring for dem, der sidder på kontoret. En anden mulighed i bygning 5 er at få udstillet sin kunst. Vi har nogle store, dejlige vægge, hvor der er plads til din lækre kunst på. Så hvis du er interesseret i at få en plads på væggene, så kig ned forbi, så snakker vi om det og finder ud af, hvor dit kunst skal hænge. Bygning 5 er Koldings Kulturhus, hvor det er dine idéer, det drejer sig om. Dine idéer er i centrum. Så kom ned, kom med alle dine vilde idéer. Vi vil meget gerne høre om det.